Efteruddannelsen er en af mine mærkesager, og jeg mener, der skal fokuseres på 3 områder. Først og fremmest må tiden ikke løbe fra os. Efteruddannelsen holder dig på sporet. Du skal lære, så længe du lever. Jeg glæder mig altid over at samarbejde med personer, der vil udvikle sig selv til noget mere. Når man er færdiguddannet, enten bogligt eller fysisk, har man nået den første milesten på arbejdsmarkedet. Efter en årrække løber udviklingen naturligt fra dig, ligegyldigt i hvilken stilling du sidder i. Jeg kan godt lide de mange tilbud om efteruddannelse, som findes enten som løbende aftenkurser på Folkeuniversitetet eller gennem FOF, eller gennem de for alle meget vigtige videreuddannelser på arbejdsmarkedet. Jeg vil arbejde for, at alle medarbejdere, hvad enten de er offentlige eller privat ansatte, vil få mulighed for løbende at dygtiggøre sig, enten for bedre at kunne forstå egne muligheder, for et bedre engagement eller for at gennemføre en bedre udvikling med bedre mulighed for en større stilling og avancement. I folkeskolen stilles der store udfordringer til efteruddannelse. Der sker nye tiltag både inden for indlæringsmetoder og inden for det at fastholde vanskelige børn i klassen og på skolen. Det at anvende og forstå nødvendigheden af tolærerundervisningen kræver ny indsigt og lærdom, som igen kræver efteruddannelse. Jeg finder det vigtigt, at så mange børn som muligt gennemfører den normale skolegang fra samme skole. Jeg ønsker at fremme mesterlæren med praktikophold og systematisk teoretisk indlæring. Jeg ønsker at øge samspillet mellem vores virksomheder og undervisningen i folkeskolen. Jeg ønsker, at alle skal lære at følge med tiden. Det er måden, hvorpå vi får dygtige, tilfredse og velmotiverede medarbejdere. Mit motto er, du skal lære, så længe du lever. Det gør jeg.